Jagten på BMW'en er lige gået i gang. Jeg kører ud af Nykøbing Falster og eftersætter. Hastigheden af BMW'en måles her for første gang. I en 60 km-zone viser beregningen, at han kører med et gennemsnit på 136 km i timen. Alene den overskridelse vil give en bøde på 5.500 kroner. Og allerede her kan jeg jo godt se, at føreren af den BMW der, han har absolut ikke til hensigt at vil tale med os. Så min første tanke er jo, at den bil der, den er brugsstjålet. Tælleren her holder regnskab med den samlede bøde, og i løbet af de næste 10 minutters biljagt løber bøden op i mange tusind kroner. Preben Petersen har været færdselsbetjent i 25 år og har den højeste køreuddannelse inden for politiet. Det går ret hurtigt derudad, men jeg kan jo se, at han er jo ikke verdens bedste chauffør. Han kører lidt usikkert, men stærkt, det kan han da finde ud af at køre. Her begynder opmålingen af BMW'ens anden fartoverskridelse. Prøv at se hastigheden nederst i højre hjørne. Politiet skal køre næsten 200 km i timen for at følge med. Og P7, det går i øjeblikket med omkring 200 km i timen, 81 politiskifter. Her sluttede den anden fartmåling, og samtidig går den tredje fartmåling i gang. Politiet kan i princippet give en ny bøde, hver gang BMW'en kører ind i en ny hastighedszone. Her blev den tredje fartmåling afsluttet. Den samlede bøde er nu op på 22.500 kroner. Politiassistent Lone Hopp sidder den dag på passagersædet i politibilen. Tanken er jo selvfølgelig, hvorfor gør han det? Altså, det kan jo ikke kun handle om mobiltelefon og en sele. Den søndag i marts kører Susanne Krabs længere fremme af vejen. Pludselig kigger jeg i bagspejlet, og så ser jeg, at han ligger helt op. Næsten op i min kofanger. Ja, det var meget ubehageligt. Jeg ventede hele tiden, at han ville køre ind i mig bagfra. BMW'en har bremset ned og ligger nu lige bag Susanne Krabs. Jeg havde regnet med, nu har vi ham der. Og jeg trækker ud på siden af ham, og vi giver ham tegn igen. Så kan man se pludselig fra min højre side, at nu kommer han altså. Der ved man jo, at nu fortsætter han uanset hvad, når han laver sådan noget. Og P7, så lavede han lige en overhaling, hvor han trak ud i os, og vi lavede et lille færdselsuheld, men fortsætter 81.010 skifter. Her ser vi påkørslen igen. Det er ganske bevidst. Han kigger ud på os, og så trækker han ud. Der kommer samtidig modkørende, så jeg har min første tanke, det er, at han vil skubbe os over i de modkørende. Derfor styrer jeg lidt kontra og holder mod højre ind i siden af ham. Og hastigheden er fortsat rigtig høj. Selvom påkørslen kun giver 500 kroner i bøde, så kan den medføre både frakendelse af kørekortet og fængselsstraf. Kort efter foretager BMW'ens fører igen en hasarderet overhaling. Jeg er ved at tro, at det går galt, men den modkørende bremser kraftigt op og kommer ud i rabatten for at undgå en frontal påkørsel. Vagtcentralen har nu tjekket BMW'ens registreringsnummer, og det viser sig, at ejeren tidligere har mistet sit kørekort og endnu ikke har fået et nyt. Han har ikke genereret kørekort, så det kan være derfor. Preben Petersen er dog fortsat overbevist om, at det er en biltyv eller en person på flugt fra politiet, de jagter. Og når han kørte sådan, som man gjorde, så måtte han da have stjålet den et eller andet sted. Shit! Nu skal han ikke til at ligge og køre fra os. Kom nu for helvede, hvad sker der? Når jeg har set nogen bevæge sig i trafikken på den måde her, så skal de stilles til ansvar for det. Og det er en af grundene til, at ham vil jeg gerne have fat i. Det skal heller ikke være sådan, at det rygtes blandt de unge mennesker, at hvis bare man kører 200, så følger politiet ikke med mere. For hvis det først bliver aktuelt, så vil antallet af biltyverier eksplodere. Kan man ikke sige, at du er med til at gøre situationen farligere ved at blive ved med at forfølge den flugtbilist? Nej, det synes jeg ikke. Han har valgt at køre på den måde, han kører på. Det kan jeg ikke ændre på. Men jeg kan gøre det sikre for andre trafikanter, gående, cyklister og andre, der er i trafikken, ved at jeg samtidig er til stede og fortæller dem, at der kommer et udrykningskøretøj. Men hvis du satte farten ned og slap forfølgelsen, så vil han vel også sætte farten ned? Det ville han måske nok, men spørgsmålet er, hvornår han gør det. Jeg har tidligere været udsat for, at en person, der kørte fra mig,
slog sig ihjel senere, efter at eftersættelsen var ophørt. Vi kommer frem til et kryds, og jeg kan se, at han må bremse ned. Og nu har jeg større chance for at få kontakt med ham. Derfor vælger jeg at gå venstre om i lyskoen her. Jeg har gode oversigtsforhold til siderne. Længere fremme af landevejen ligger den lille landsby Øster-Ulslev. Jeg vil 7 til køretøjerne. Så kører man af Rulebyvej i vestlig retning mod Øster-Ulslev. Og det går med 200 km i timen, stadig vestpå. Og vi henstiller stadig til køretøjerne, at det er under egen sikkerhed og andre sikkerhed, at man fortsætter. Men det går stærkt det her, men jeg føler, at jeg har styr over min kørsel, og jeg er klædt på til den opgave, jeg er ude i. Her er BMW'en lige kørt ind i landsbyen. Der er mange huse, der er udkørsler. Jeg tror også, der er et lille vejkryds i byen. Der er en grund til, at der er 50 km begrænsning i sådan en by. Så det er slemt. 8010 har stadig visuel kontakt, og det går stadig kaste videre vestpå af Rulebyvej. BMW'ens gennemsnitsfart i landsbyen måles til 143 km i timen. Efter landsbyen beslutter føreren af BMW'en sig for en ny taktik. I stedet for den store landevej beslutter han sig for at prøve at ryste politiet af sig ved at dreje ind på de små landeveje ved Maribosøerne. Og det er lige ved at lykkes. Hvor er den hen? På de små krogede veje forsvinder BMW'en hurtigere ud af syne. Så er jeg klar over, snart vi kommer ud af sådan nogle småveje, så forsøger han at ryste os af ved at skifte kørselsretning meget hurtigt. Og det er så også det, han gør her. Kort efter et sving eller en kurve, så skifter han kørselsretning. Man kører stadigvæk af landevejen mod Holeby vestpå. Og 1821 vest. Og F7 8110 lige nu drejet fra en lille landvej op mod Sørup. Familien her bor på Sørupvej længere fremme. Den søndag eftermiddag er de ude og gå en tur. Det øjeblik, politimanden så kommer om hjørnet dernede, så kan jeg godt se, at for det første det går stærkt, og så der er lyd på det hele og blink og sådan noget. Betjentene ligger fortsat lige bag BMW'en, og her passerer de tæt forbi nogle cyklister. Og de to store, de går i den anden side af vejen, og så får jeg travlt med, at simpelthen, jeg råber simpelthen af dem, at de skal komme over på den anden side. Det var ligesom det hele, det gik sådan i slow motion på en eller anden måde, fordi man bliver sådan helt, og tingene kunne ikke gå hurtigt nok med at få børnene ind til siden, så jeg tror 20 meter, der gik det rigtigt op for mig, hvor stærkt han kørte. Altså der går 3 sekunder fra børnene at komme over på den anden side, de to der, til så blæser de forbi simpelthen for fuld hammer. Familien står her i vejsiden. Det var ligesom, man kunne mærke vindpust, ikke? Da han kører forbi. Sagde det bare, ikke? Jamen, han tilsidesætter jo alt, hvad man kan af hensyn til andre mennesker. Man må sige, at han er over i straffeloven ved at køre sådan forbi andre mennesker. Havde han mistet herredømme over bilen, selvom det ikke var noget voldsomt, jamen så havde han pløjet lige ind i os alle 6, og så havde vi alle sammen været dræbt på stedet. Jeg synes det om, at politiet forfølger sådan en mand, fordi politiet skal jo køre lige så stærkt for at følge med. Jeg kan se, at altså man kan både se og høre, at han sætter farten en smule ned, og han er helt ude i rabatten. Altså politibilen er helt ude i rabatten i den modsatte side af vejen for at undgå os. Så det er jeg helt tryg ved. Og jeg ved også, at de mennesker, som kører de her politibiler og civile vogne som patruljevogne, de kan deres kram. På de smalle veje kommer Preben Petersens mange køretekniske kurser ham til gode. Han er ikke så god til at køre på de små veje, og det kan vi jo se nu, hvor jeg er helt op og har kontakt med bilen igen. Nu er biljagten ved at blive for meget for Lone Hop. Hvad siger du? Meget undskyld. Det er helt i orden, Lone. Vi ikke synes, du bliver godt. Det er slet ikke det. Det går bare kraftedeme for stærkt. Pludselig opstår der en gylden mulighed. Varevognen spærrer nemlig for BMW'en.
Hvis nu ham der, han kører ud. Kør ud og stop ham. Betjentene springer nu ud af bilen og løber hen til føreren af BMW'en. Og han vil jo ikke rigtig ud, men det kom han. Og så ryger han ned på maven og får nogle håndjern på. Det viste sig, at BMW'en ikke var stjålet, og at føreren var dens 21-årige ejer. Han nåede at køre 24,5 km på 10 minutter. Det er en gennemsnitsfart på 146 km i timen. Med sig under flugten havde han sin 18-årige kæreste. Hvad sagde du til ham, da I fangede ham? Jeg sagde, han var en idiot, altså. Med bøden for det manglende kørekort kommer flugten fra politiet i alt til at koste den 21-årige op til 66.000 kroner. Det kan jeg ikke forstå, det han laver der. Det kan jeg simpelthen ikke. Men han siger jo også, at der gik lidt panik i ham. Og det var derfor, han kørte. Føreren af BMW'en har efterfølgende erkendt sig skyldig i alle overtrædelserne. Udover den 5-cifrede bøde risikerer han fængselsstraf i mindst 30 dage og frakendelse af ret til kørekort i flere år. Vi har tilbudt den 21-årige at være med i indslaget. Det har han ikke ønsket.